Prøv at trække. Så fik de vist det prøvet af, de skulle have prøvet af. Lod det der til, at den ramte. Og så skal vi se ildsebyrden af. Der er blå flag, og det er prøvetræk. Hastigheden, det var god nok. Jeg tror som end lige, det var fordi, at Ilse ville holde lidt igen. Og det der med at lukke ned for metanol, det er jo ikke for en kraftig. Og det er det, der er i år, og derfor har vi slet ikke ting at måle og vurdere ud fra. Men alle kan da i hvert fald kende navnet Incredible Deer. Og Deer type, John Deer Motorblock, og vi skal se, hvad Edwin Derksen kan præstere her, hvor han skal afsted med slæden i den nye slædegæring. Så du, John Deer? Kunne vi have Ilse lavet en fuld pull i den gear, hun rent faktisk har kørt i, så kunne hun have brugt det, fordi det er den samme sted gear, vi nu er tilbage til igen. Hun skal ud og køre med alle omstændigheder, da hun ikke har været over 100 meter mærke. Agri-Fuck Interaction 2.0, og det er Man on Goose, der sætter gang i år. Det her, det er bare en 6-cylinder rækkemotor. Simpelthen brændte et hul. Ikke noget med at smidte flejlstænger. Men min mand om Kuhls, hun ser nu ikke dum ud, så kan vi da nyde det lidt. Jamen noget godt er der egentlig ved alting altid. Wasn't it? Hvor langt ned så? No, no. Vi er ved Green Gangster Deer. Rowan Sandstra. Rowan Sandstra. Green Gangster Deer er ved at gøre klar en John Deere, som skal ud og køre sit forsøg. Og det blå flag er i øvrigt skilt væk.
fordele jorden tilbage, der hvor den er flyttet fra, og få den glemt fast igen, så den næste. Og så kan vi godt tåle, når nu der er lidt konkurrence mellem grøn og rød, og få den rullet med forbi den fjernede bag.
Deere, som var testpuller, skal have sit gældende træk nu. Trækker afsted her, men fik ham stoppet, fordi vi skal have bane 1 sendt afsted, når den er klar i metanoltraktoren. De har første ret. Så giver vi Benny Hammerling og Sabo starttilladelse. Ford fra Holland, eller New Holland, kan det være I vil. Klar til Silstra Newborn Deer her på bane 1. Det er John Deere. Han skal besøge sig i supersamtalen. Der er simpelthen en turbotrykslange, der er røgen af derinde, og han kan ikke holde trykket i turboerne, så ikke noget voldsomt haveri i det, men i hvert fald en trykslange, der ikke kunne holde tæt. Og jeg har nævnt, at de kører her. Tak, så vil det Claus Frey herovre. Værsgo. Jeff Ascrop, E-Horn, Red Fever.
On the people fra Holland, der skal ind og gøre forsøget. Vi skal se om Gelli og Gog kan få lidt mere ro på den. Ja, meget bedre bliver det ikke. Så, der var lige ved at løfte tøj, du har. Ja da. Jeg skal gøre sit forsøg. Banen er nu forlænget til 110 meter. Alt op til 110 meter bliver målt op. Der er lagt en ekstra klods i vindkassen. Terminator fra Holland og Rob van der Waal.
nej. Førerens navn på det kan ikke være Rob van der Waal, når han sidder på en af ved at blive trukket retur. Men åbenbart en af traktorerne på hans team af, og vi er klar til nu at se om Maximum Risk. Måske en af de IH'er, der kan være med helt på top. Strammet op på bane 1, og det er Sapo og Benny Hammerling fra Holland, der skal forsøge sig. Sidste chance for noget blå islet. Og den er vi ved at være klar til at sende afsted her på bane 1. Med de 97-25, Rovan Sinstra, Holland, som måske kan flytte til ternet. Lad os se. Gammel. Red Alert gjorde det bedste kun.
Pia Hansen og Bernd Clemmensen og Morten Søup op til præmieoffice. Og det samme kan prøve Henrik Iversen op på den eneste kort her. Ah, Henrik Svendingsen er jo for pokker. Vi skal lige have givet det der superkontinent, der er blød. But the winner of the class here in Monte is with a pull in the pull off of 97.25, Robert Sinclair and Green Gangster Deer.